Vi fik til opgave at konstruere en retvinklet trekant. Vi fik oplyst, at vinkel C er ret, vinkel B er 61 grader og linjestykket A er 50 mm. Derefter skulle vi målsætte trekantens stykker og beregne trekantens øvrige stykker og arealet. Da vi konstruerede vores trekant i GeoGebra, passer vores bogstaver på vinkler og længder ikke. Vi startede med at sætte punktet A og målte så 50 mm ud og satte punktet B. Så satte vi en vinkelret linje ud fra B, så fik B en vinkel på 90 grader. Den sidste vinkel fandt vi ved at tage vinkelsummen på 180 og minuset med de kendte vinkler på 90 og 61 grader. Og så fik vi 29 grader. Så målte vi 61 ud fra vinkel A og satte en streg og satte et punkt C, der hvor katete B og hyptenusen skærer hinanden, og satte mål på alle øvrige sider og vinkler. Så skulle vi beregne hyptenusen og katete A. Vi tog katete C til 50 og dividerede med sinus til 29 grader, som er lige med katete A, divideret med sinus til 61 grader. Så flyttede vi om, så katete A står alene, og det gør man ved at gange sinus til 61 på begge sider. Så står A alene, og man kan udregne resultatet, som giver 90,2 mm. Da vi skulle beregne hyptenusen, anvendte vi Pythagoras læresætning. Ved at omskrive formlen kom den til at lyde kvadratrod 50 i anden plus 90,2 i anden er lige med 103,13 mm. Vi beregnede arealet ved at tage katete til 50 gange katete til 90,2 gange en halv, og vi fik derved et areal på 2255,06 mm, og derved er opgaven løst.